Jeg er i øjeblikket i gang med at redigere videofilmen fra min og Tinas sensommerferie til Fyn. Og jeg må indrømme, at jeg faktisk igen er blevet lidt imponeret over mit nye Canon-kamera EOS R5 og dets formåen. Specielt nogle optagelser, hvor vi var i noget, der hedder den fynske landsby, som er sådan et frilandsmuseum, et stort udendørsområde med en masse gamle bondehuse. Der var vi ude at køre i hestevogn. Og når jeg ser de optagelser, der er foretaget fra hestevognen, jamen, så er det jo nærmest om, at kameraet det glider afsted. Det svæver nærmest i luften hen over landskabet, som om det var monteret på nogle skinner, hvor det bare kører sådan helt stabilt. Man får slet ikke indtryk, når man ser optagelserne, at det er foretaget fra en hestevogn, der faktisk hopper og danser, og man sidder og kæmper med at holde kameraet stille. Og det er den her indbyggede stabilisatorfunktion og gyrofunktion, som er i det nye kamera, som har virket rigtig godt. Jeg har lavet nogle test med det, og jeg har også haft kameraet et stykke tid nu siden marts måned, men det er jo tit, når man kommer ud i den virkelige verden og de her lidt ekstreme situationer, som jeg godt kan sige, en hestevogn er i forhold til at filme video, at man ser, hvor godt det er. Og når jeg er så begejstret for det, så hænger det også sammen med, at jeg tidligere har prøvet at filme med mine gamle kameraer fra hestevogn. Det har jeg gjort flere gange, både i Danmark og i udlandet, og jeg har aldrig rigtig været helt tilfreds med det. Jeg har decideret tidligere også slettet optagelser, fordi jeg simpelthen synes, at det var en kvalitet, der lå under den kvalitetsstandard, som jeg gerne vil have i mine film. Det hoppede simpelthen for meget. Og det er jo det, at en hestevogn kører tit, i hvert fald og her i den fynske landsby, på jordstier, hvor der er huller, der ligger sten, og så er en hestevogn ikke det mest affjedrede køretøj, der findes. Det kører på træhjul med jernringe, og der er ikke nogen ordentlig affjedring. Det er ikke som en bil. Og det vil sige, at man sidder altså og kæmper med at holde det her kamera stille. Så derfor er det imponerende at se, hvordan den her stabiliseringsfunktion har virket rigtig godt. Jeg har også prøvet inde i Odense. Vi var inde i Odense centrum. Der ligger et helt område, der hedder Odenses gågadekvarter. Det er ikke bare en enkelt gågade, det er et meget hyggeligt kvarter, hvor det er et helt netværk af gågader, og det er gamle byhuse og gamle industribygninger, hvor der er butikker og caféer. Et virkelig hyggeligt område. Og der har jeg prøvet at gå med kameraet ned ad nogle af de her gågader, mens jeg filmer. Og det er en ting, jeg rigtig gerne ville gøre tidligere, men også har begrænset, fordi at med de gamle kameraer, hvor der ikke var stabiliseringsfunktion i, man kan ikke gå uden at komme til at bevæge kameraet op og ned og få det til at hoppe ret meget. Og igen her stabiliserer det rigtig meget, så det faktisk ser ud som, at det glider ned ad gågaden. Det giver den, der sidder og ser filmen, et indtryk af næsten som den, der var der selv. Fordi at når man bevæger sig ned ad en gade, så kan man se perspektivet ligesom glider forbi, og der åbner sig nye perspektiver i takt med, at man kommer længere ned ad gaden. Så det er en god måde at sådan visualisere, hvordan et sted ser ud fra. Det er mere levende, end hvis man bare står på et enkelt sted og filmer derfra. Og det har jeg altså begrænset tidligere, men vil nok også bruge det mere i fremtiden med den her stabilisatorfunktion. Det har taget lidt lang tid for mig at få redigeret den her film den her gang. Det har ikke noget at gøre med, at den her film er mere krævende end de andre film, jeg har lavet gennem tiden. Jeg har bare haft rigtig travlt med mange forskellige ting her i september måned, så jeg ikke har haft så meget tid til at sidde i redigeringsrummet. Men nu er jeg ved at være ved vejs ende, så den er i hvert fald færdig, og den vil også være online på YouTube inden udgangen af september måned.